Det er som om, jeg trænger til nye inputs, nye idéer. Jeg kan godt tænke mig at gå ud i Hareskov med stort jernrør og gennemtæve det ældre ægtepar. Og så blev taget af panser og siger, prøv om mand, jeg er rollespiller, jeg troede, det var hold af. Hvad fanden var det, jeg skal gøre? Det gør ikke min skyld, når de har så spidse ører. Det kunne have været en ork, det der. Jeg interesserer mig heller ikke længere for politik.